Vi har udfordret over 250 bilister i vores civilvognstest, og ingen har kunne få 0 fejl. Så i den her video besøger vi 5 kendte bilprofiler for at se, om nogle af dem kan få 0 fejl. Vi har for nylig ramt 100.000 medlemmer i vores Facebook-gruppe Civile Politivogne. Og i forbindelse med det, så har vi valgt at få fat i nogle forsikringspartnere, som kan hjælpe jer på 2 forskellige måder. De kan enten bekræfte, at de har en rigtig god pris på forsikringen, som der ikke er nogen, der kan konkurrere med i Danmark, og ellers så kan de give jer en bedre pris eller bedre dækning for pengene. Inden du ser videre på videoen, så gå ned i beskrivelsen og find linket til carhej.dk, hvor du kan gå ind og tage civilvognstesten. Nu hvor I både har taget forsikringstesten og civilvognstesten, så kan vi komme videre i videoen og se, hvordan Benjamin fra Boys Bilpleje klarede sig. Så godmorgen, Herle. Er vi klar? Velkommen til. Vi er ved at ankomme til Boys Bilpleje her nu. Vi beder jo på, at drengene her, at de godt kunne gå hen og være nogle nulmænd. Og det gør vi, fordi at de både har bilplejen her, så man kan sige, at de har en fod inde i det københavnske økosystem. Men de har faktisk også haft en udkørende bilpleje på Sydsjælland. Og det er jo egentlig en af de ting, vi leder efter, når vi leder efter de her nulmænd. Vi kigger helst efter nogle af dem, som arbejder meget med biler til dagligt. Ja, jeg er også medlem. Ja, du er medlem. Du ved, hvad det er. Ja, tak. 138. Ja, tak. Hvor mange venner har du der medlem? Har du været inde og set? Nej. Vil du ikke lige tjekke bare for en sjov side? For hyggens skyld. Udover at se, hvor godt vores deltagere klarer sig på civilvognstesten, var vi også interesserede i at finde ud af, hvem der havde flest Facebook-venner, der var medlem af gruppen. Skriv en kommentar med, hvor mange venner du har, der er medlem af gruppen, og send meget gerne et screenshot, hvis du har over 150. Du har 26 venner, der er medlem. Okay, 26 venner. Spændende. Ja. Jeg regner med et smart tal, men alligevel, det er okay. Ja. Det er okay. Jeg har ikke så mange venner på Facebook. Vi har testen på telefon. Ja? Betjent. Betjent. Ja. Okay, så er der gode forudsætninger til at... Insider-info. Spændende, spændende. Fantastisk. Okay, er du klar? Hvordan ser ud til? Ja, du ser fantastisk ud. Altid. Skal vi se her. Ja, tak. Okay, hvad står der her? Hvilket NC-mærke er dette civile køretøj? Uha, det er ikke deres bevæg. Se-mærker. Det var jeg fuck, man. Så er jeg allerede i fejl, eller hvad? Ja, du er allerede i fejl. Men der er 12 spørgsmål. Så trykker du bare næste. Hvilken primær funktion har denne civilvogn? Udrykning til trafik. Det er undervisningskøretøj. Ja, tak. Der er mange, der får fejl på det. De har også kun nummerplader. De er heller ikke lokalbetjente, det er aktion. Det er aktionsstyrken, den er rigtig. Hvordan undgår civile politibiler en p-bøde? Jeg vil lidt slikkepind, men så til politiskiltet. Okay, er det det, I mener? Ja. Men hvorfor har I skrevet slikkepind? Det hedder det. Det er slægordet for den jo. Er det det? Ja, du ved det der politiskilt. Der mangler billeder på det sidste. Politiets køretøj oftest forsikret. Selvforsikret. Det er godt klaret, bror. En fejl. Det er 11 ud af 10. Det var det første spørgsmål. Men det er jo politivogn, så det er lidt snydt. Det er ikke politimotorcykler, så jeg havde alle rigtigt på den måde. Det er rigtig godt klaret. tak, Det er rigtig godt klaret. Øj, det var tæt på, bro. Det var rigtig tæt på. Efter vi havde testet Benjamin på civilvognstesten, så skulle vi teste hans færdigheder på klargøring. Det kunne LRB på de taster, og min tekster de ud på at stresse dig. Vi har 20 sessions, når vi stresser, eller 4-mand drift i en fast car. Der bliver blandet givet i plads. Ordene danser på en tæt bass. De har trummer på beatet, markerer komedor, gør dig kold i ryggen ligesom Whiplash. Lige på dobbelt liv, men ikke Bruce Wayne. Dobbelt vægt på min 2 chains. Løber på dem ligesom Usain. Spiller spillet som et true game. Det var tæt på, bro. Han havde kun én fejl. En fejl, bro. Men han kendte jo også godt en, der var betjent. Så på den måde havde han jo en lille fordel. Det vidste vi altså ikke på forhånd, skal vi lige hilse at sige. Nej. Men han argumenterede også godt for, at det var civile politivogne og ikke motorcykler. På den måde kan man sige, at han fik 0 fejl, men tæller vi det? Desværre. Nå, lad os tage videre til Rapper fra Wheelpass og se, hvordan han klarer sig. Okay, mig har fået min fate. Og han har fået sin fate. Der er civil politivogn foran os. Det er mærkevaren jo sindssygt. I morgen vi skal ud til Wheelparts. Han har 10 års jubilæum. Ja, og hans kammerat inde ved siden af har lige startet sin leasing, så vidt jeg forstår, med, hvad er det, de hedder, de der fede motorcykler? Harley Davidson. De har bredere dæk, end der er på den her BMW. Shit. Ja, så han åbner i morgen, og Wheelparts har 10 års jubilæum. De holder det i et. Vi kommer også på besøg. Som udgangspunkt i morgen, så skal vi have Wheelparts til at tage civilvognstesten. Vi er på vej ud til Wheelparts. De har 10 års jubilæum. Det skal vi ud og fejre. Det er vi blevet inviteret ud og fejre. Nogle kommentarer til det? Ikke lige nu, mens bilen er ved at brænde sammen. Ikke lige nu, mens bilen er ved at brænde sammen. Baby, sig mig lige hvorfor du spørger, hvordan det går. Hummer lidt, jeg tør næsten ikke at vide, hvorfor du står ude på hjørnet, leder efter en, der gerne vil hele sorg. Rebound, for hendes forhold holdt det kun et sølle år.
Så bror, nu bliver det spændende. Nu skal vi se dine skills. Hvilket motorcykelmærke er det der civil? Prøv af. Vi tager Yamaha. Ja, tak. Den er god. Hvorfor har politiet satset på GLB? Det kan jeg godt fortælle jer, hvorfor. Ja, tak. Kom med det. Det er fordi, at det har noget med arbejdsvilkårene at gøre. Altså man ikke, som betjente med alle de her udstyr, ikke skal sætte sig ned i bil og op og ned. Og Det er helt korrekt. så Det er helt korrekt. grundet større rummelighed. Er det ikke det, vi går ud med? Du har fuldstændig styr på det med velargumentation og det hele. Der er, Jamen, ikke, det er noget, sgu der, vigtigt, der er ikke mand. nogen gætterier her. Det er der ikke. Kan politibiler have tekster under nummerpladen? Ja. Du har set det. I gamle dage kunne man ikke. I gamle dage kunne man ikke. Og i gamle dage, jeg kunne faktisk huske fra en tid, hvor de kørte i Ford Mondeo. Ja. Ikke? Og der har jeg startet altid nummerpladerne med X. Men hvad siger den næste? Okay, det ser lovende Ja, ud. det ser meget lovende ud. Hvad gemmer sig i denne civilbils last? Jeg satser på, at det er bomberhåndtering. Bomberhåndtering. Ja. Okay. Selvfølgelig politiets heste. Det er heste. Du kan også se, det er, Det er jeg ked af. Okay, hestebetjentene. en ud af... Ja, en ud af. Ja, det er godt klart. Hvad sandsynligt de gør, den er varevogn? Ej, hvor er god. Du har fuldstændig styr på Hvad det. står der? Hvor er politiets... Yes, de er selvforsikret. Ja, tak. Det er godt klart. Det er rigtig godt 10 ud af 12? Ja. Jeg kan fortælle jer en ting. Da jeg gik op til min dansk statsborgerskabsprøve, der skulle jeg have 8 fejl ud af 45 spørgsmål. Jeg havde kun 4. Det er faktisk lidt af det samme. Det er lidt af det. Så jeg bestod, og jeg har mit dansk pas i dag. Ja, tak. Fedt. Min brormand, han er inde. Det er godt klart. Det er godt klart. Ja, fedt, mand. Det var en fornøjelse. Fantastisk. Det var en fornøjelse. Fantastisk. Tak. Ja, selvfølgelig, mand. Ej, det var tæt på med rapperne. Kun 2 fejl og følger rigtig, rigtig godt op på boys. Nu har vi så også været hos 2 virksomheder. Nu har vi været hos 2 københavnere. Lad os prøve at se. Skal vi ikke også give jyderne noget skærmtid måske? Jo, afsted mod Jylland. Så er vi tilbage. In the mothership. Er det ikke det? Er det ikke det, vi kalder bilen? The mothership. Mothership. Hvor ryger kursen hen nu? Ja, det er et godt spørgsmål. Den ryger til Jylland mod Niels. Ja. Ja, i grove træk, men sådan lige nu Ja. bliver vi bare siddende i P-huset. Nej, vi skal afsted. Vi er i Kolding Storcenter, er det ikke rigtigt? Jo. Skanderborg V. Skud ud Skanderborg. Det siger skiltet i hvert fald. Vi er i Nyborg. Nyborg. Rastepladsen. Folket kender den. Vi er på vej til Varde for at møde Jimmy fra Bil og TV. Vi skal til Temp Vi skal til Tim. og mødes med Jesper fra Rundt om Biler. Ja tak. Vi er i Varde. Vi er i Varde i dag. Vi er i Varde. i Varde i dag. Vi er i Varde. Vi er i Varde. Vi er i Varde. Vi var det i går. Vi er i Varde. Vi var i Varde i går. Vi var i Varde i går. Hvor var det? Vi er i Varde, og vi skal mødes med Jimmy Rosa her om lidt. Vi er så smart ved at ankomme. Det var spændende at møde Jesper og se om William også er med. Får de lov til at tage testen sammen, eller skal det være for sig hver for sig? Skal vi ikke tage det hver for sig? Jo, måske. Niels og Andreas fik lov til at tage det hver for sig. Ja, det er rigtigt. Så skal den ene jo lidt. Ja, det er rigtigt. Andreas Altså, han med i var, baggrunden. han sad jo uden for lokalet første gang. Ja, lige i første præcis. omgang. Og havde headset på og var i gang med alt muligt andet. Ja. Okay, shababs. Små donuts, kan du se. Ja. Fantastisk. Der var han jo. Velkommen til. Jo, tak. Det er skam på landet, hva'? Ja, tak. Niels. Hej. Hej, tak. Hej. Nå, jamen kom ind. Jo, tak, jo, tak. Og som traditionen tro, så skal vi lige se, hvor mange Facebook-venner de har, der er medlem af gruppen, inden de får lov at forsøge sig på civilvognstesten. Okay. Jesper, Stefan og 129 andre venner er medlem. Ja. Wow. 150. Hvor mange havde Jimmy? 130. Nej. Nej. Du er ikke med i civil politivogn? Det tror jeg ikke. Okay. Jeg kan godt lide den reaktion. Det er overraskende Med civil politivogn. At vi har gået op i sådan noget. Der går vi sådan Det er godt sgu. Fedt. Hvilket MC-mærke er dette civile køretøj? Jeg vil sige, det er en af de nederste. Jeg synes, Ja. det ser lidt japansk Det ud. ser lidt fancy ud. Ej, er det den der? Det er godt gættet. Ja. Det er godt gættet, det er meget kvalificeret gæt. Yamaha. En Yamaha. Jeg ved ingenting om motorcykel. Nej, men det er også det færreste, der ved det. Jeg siger sgu det en Ducati. Det var sådan, Yamaha. Jeg starter dårligt ud. For helvede. Ja, men de har jo ikke lavet fejl med første. Nej, men det er også en af de sværeste. Hvilken profession har denne civile vogn? Den tror jeg godt, jeg ved. Ja, Okay. ja. Jeg har hørt den i forbindelse med undervisning. Den Ja. der. Der er sådan et hotel her i Silkeborg, hvor at betjentene de bor. kommer forbi, ja. Er Der, det Scandic? ja, der plejer det nemlig at holde. Ja, Så, de har også et stort samarbejde med ja, Scandic Hotel, ja. så Det var også rigtigt, kan jeg se. Den har jeg set mange gange. Den Sådan. er lidt speciel. Ja. Okay, hvem specialdesigner moderne hundepatrulje? Det gør Volvo jo, altså. Uden tvivl. Ja. Det gør Volvo. Ja tak. Jeg tror, det er Volvo. Vi havde besøg af en herude på et tidspunkt. Men hun er
Ja, som jeg er ret sikker på var hundefører. Jeg tror, det var en Volvo, han kørte i. Ja. Hvad gemmer sig i den civile bils last? Politiets heste. Ja, tak. Den er der rigtig mange, der er i tvivl om. Man tænker ikke fordi jeg er i Jylland. Jeg skulle til at sige, det er typisk inde i byen, der er det bare heste. Det kan slet ikke komme på tale. Nej. Det er så sjovt. Det er en hestevogn. Det tror jeg, det er. Ja. Jeg er jøde. Jeg tror på, det er heste. Det sagde Niels også, og ramte også rigtigt af den grund. Og alle vi har spurgt i København, der kommer til det der, jeg tænker bare, det må være Rullemarin. Ja, jeg tror også bare, det er en pølsevogn eller sådan noget. Ja, lige præcis. Men Niels han gik jo bare, så siger han, det der er en hestetrailer. Bum, så var det bare... Ja, okay. Ja, det er det vel, selvom den har den der dør i siden. Okay. Nå. Hvad synliggør denne varevogn? Ja, de råder over biler med gule nummerplader. Det er den, jeg går med. Jeg tror bare, at politiet råder over biler med gule nummerplader. Ja, vi prøver sgu den øverste. Det var sådan det. Men jeg tænker, at der står, at politiet råder over biler med gule nummerplader. Det er det, der i hvert fald lige falder mig i øjnene. Hvordan undgår civile politibiler en p-bøde? Det kan de sgu heller ikke undgå. Men jeg tror sådan godt, de kan få en p-bøde. Nej, det kan de ikke. Nej. Slikkepinden. Er det rigtigt? En slikkepind i forruden? En slikkepind. Det er politiets slikkepind. Ja, den der. Ja, okay. Den kendte du godt. Ja, ikke. Ja. Okay. Ja, det gør jeg desværre. Nå. Men... Nå. En slikkepind i forruden. Ja, tak. Slikkepinden kunne jeg godt forestille mig. Ja. Sådan. Hvor er politikøretøjer oftest forsikret? De er selvforsikrede. Mit skud vil være selvforsikret. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. 10 ud af 12. Ja. Er nogen, der klarer det bedre? Vi har et par stykker med en enkelt fejl. Ej! Ja, Niels blandt andet. Nej, undskyld, Niels havde 2. Ja. Niels havde 2 fejl. Ja. Godt, Niels. Ja, det er godt, Niels. Ja. Så har du din score deroppe. 10 ud af 12. Det er rigtig godt klaret. Er det okay? Ja, det er da rigtig godt klaret. 3 fejl. Ud af 12? Ud af 12. Okay, 7 af 12, det kan jeg godt leve med. Det er ret godt klaret. Det kan jeg godt leve med. Specielt når du står og siger til starten, det ved jeg ikke rigtig så meget om, så er det jo... Nej, også når ikke. Altså, jeg kendte sådan set ikke til jeres gruppe i forvejen. Nej. Det var sjovt. Vi har godt nok sat den op. Hvad fik han? Kæft, du ringe. Hvad fik du? 10 rigtige. Ja. Det gjorde du ikke. Ja. Hvordan kan du være så dårlig? Altså, det er jo ting, man ikke ved. Du ved jo ikke det der. Jo, nej. Jamen, så er der nogen af, hvor man kan være rationel. Nå, så har jeg den på ham. Så har vi den. Sluk. Tak. Hvem var Rava? Hvordan klarede han den? Rava, han havde 1 fejl. Og det var også motorcyklen. Ja, den fejlede han ikke. Og så var der en mere. Ja. Ja, det skal nok blive godt. Ja, det er jeg helt sikker på. Det håber vi. Tak til drengene i Jylland, tak til Boys Bilpleje og til Wheelparts. Tak til vores over 100.000 medlemmer. Der var desværre ingen, der fik 0 fejl. Og har du stadig ikke taget civilvognstesten, så gå ned i beskrivelsen og tag den med en lille fordel, når nu du har set videoen. Tak for I så med.